Hvordan tør du en tid med utrolig ungdomsfiksering skrive en hovedrolle, der vel ligger omkring 50 år? Jamen det gør jeg, fordi jeg er jo set op i den ende der. Ikke? Så det er helt naturligt for mig at fortælle en historie om mennesker, som er i min egen aldersklasse. Ikke? Men for at komme godt i gang med historien, så er det jo vigtigt, at der er en person, som kommer hertil og bliver en slags katalysator for alt det, alle de spændinger, der i forvejen findes på vejen. Ikke? Og jo mere nedtur, man kan udstyre den person med, jo bedre er det at følge, hvordan hun udvikler sig som menneske og som kvinde i det her lille minisamfund. Ikke? Så det lå lige for. Men jeg bor selv på en villavej, og jeg havde altid haft lyst til at, ikke altid, men jeg har tit haft lyst til at fortælle en historie, også om en vejfest. Fordi sådan en har vi også. Nu er det jo ikke en film om den vej, jeg bor på. Men det der med at gå lige uden for sin dør og så se, kan vi fortælle en historie, som foregår lige her, det tiltalte mig meget. Også fordi jeg vidste, at det var relativt begrænsede midler, jeg havde at lave film for. I virkeligheden tænker jeg det sådan mere som en næsten som et eventyr. At det er den pige, der skal gå så forfærdeligt meget igennem, for så at vinde. Om ikke det halve kongerige, så hele Valby og en prins, som her er ikke på en hvid hest, men den kører taxa. Men du har fuldstændig ret, det er jo en Nora-figur. Det er et menneske, der træder i karakter ved at frigøre sig i det, hun bliver frigjort. At tvang her ikke selvvalgt, fordi Sara, hun bliver jo kastet ud. Nora, hun vælger at gå. Da du ankommer her til kvarteret bag ved os, der er det jo en lidt skrøbelig kvinde, ikke? Jo. Der aner hun ikke, hvor hun er henne faktisk i sit liv. Der ligger det hele foran hende, og hun har valgt. Hun har truffet den beslutning, at hun vil klare sig selv. Hvis du kommer i knibe, så må du love at vende tilbage. Ja, men det gør jeg ikke. Jeg finder selv ud. Og det starter så her. Hvor finder hun kræfterne fra? Ja, Morten har beskrevet, har i sit valg af kvindetype, har han altså valgt denne her, hvad skal man sige, urtype af kvinder. Det er også der, at prinsessen for mig kommer ind, eventyret kommer ind. Det menneske, som har alle de skjulte ressourcer. Det er sådan en livsbekræftende historie om, at vi besidder de kræfter, der skal til for at overleve, hvis vi udfordres. Og Sara har dem, en skønt, de måske har slumret i 30 år i et ægteskab, hvor hun måske har været glad og lykkelig og følt sig fuldt tilfreds, men med en masse slumrende ressourcer og kræfter, som så forløses, da der bliver brug for dem. Men det er også en historie, der handler om ensomme mennesker, ikke? Altså min hovedperson, Birte, som Sara, som hun hedder i filmen, dukker op på vejen. I nul, kan man sige, fordi hun er blevet forladt, og hun køber det, som engang var et skodhus, og skal prøve at få det hele til at fungere omkring sig. Og så bliver hun katalysator for nogle af de spændinger, der findes på vejen i forvejen. Og beboerne på vejen er jo også, synes jeg, tror jeg, et gennemsnit af de mennesker, som befolker Villavej i Danmark. Ikke? Der er den ensomme. Der er to ensomme mænd. Den ene, fordi der er formentlig ingen, der kan holde ud og bo sammen med ham i længere tid ad gangen. Og den anden, fordi han har en sorg, som har fået ham til at gå i en slags limbo. Mm. En stilstand, indre eksil, kan man kalde det. Mm. Hvilket medfører, at alle de andre på vejen ser skævt til ham. Og så er der det ægtepar, hvor han har det godt. Og hvorfor skal vi gøre så meget vrøvl? Hun synes, at de skulle have gjort noget andet med deres liv på et tidligere tidspunkt.
og synes måske også, at der er lidt grønnere over hos naboen på græsset. La España. Igen, igen. Der er simpelthen så meget lidenskab i spanske køkken. Det er ligesom i musikken. Det tager du som en elskade af, lige i bordet. Nej, nej. Hvis vi var flyttet til Spanien, så havde vi nu siddet ude på terrassen med Shaya og Tavis i stedet for det her. Har vi det ikke meget godt, som vi har det? Spørger du mig? Måske har hun lidt svært ved at hvile i sig selv, men vil hele tiden noget andet, end det hun rent faktisk gør. Og på den måde bliver min hovedperson jo også en slags, jeg vil ikke sige, at hun bliver en igangsætter, men hun gør altså noget ved fællesskabet. Og fællesskab er jo en del af den måde, vi lever sammen på. Ikke? Selvom vi har en tendens til at gemme os bag vores hække, vores pænt klippede hække, ikke? Så er der et fællesskab, og det skal vi værne om. Det, som var klarest for mig i hvert fald, og noget af det, der jeg var mest optaget i løbet af optagelserne af, det var forholdet til datteren. Hej, mor. Der går fra, at hun stort set intet ved om sin datter, andet end hun elsker hende. Det tror jeg ikke, man skal være i tvivl om, men hun, der er ikke kontakt imellem dem. Der er ikke vej imellem de to mennesker, og det synes jeg jo næsten er den smukkeste historie i filmen, at det kommer der. Ikke sådan på nogen forloren, mærkelig, postuleret måde, men sådan som Morten har beskrevet det, på en troværdig gedigen, at også datteren kan blive visere og få et bedre grundlag for at skulle i gang med det liv, hun skal i gang med. Men først og sidst synes jeg, det er fantastisk, at det er en historie, der er fortalt om Sara, som er en moden kvinde, må man sige, at det er en udviklingshistorie, som man kan fatte interesse for, der, hvor prinsessen er i 50'erne. Det er fascinerende og livsbekræftende og vidunderligt, og en af grundene til, at jeg var overexalteret over at få lov til at skulle spille den. Dels ud på sådan et lidt måske personligt feministisk synspunkt, at det er flot at få lov at vise, at livet stopper altså ikke, fordi du er fyldt 40, men udviklingen fortsætter, og jeg kunne forestille mig, at man kan lave film, hvor jeg var hovedpersonen af 60, og det samme vil ske, eller 70, og det samme vil ske. Mm. På den måde er det jo et lille billede på din egen historie, han har sagt, altså at lag på lag i din egen udvikling som skuespiller, ikke? Jo, altså, men det er det vel for et hvert menneske. Altså, hvis du mener sådan lag på lag, så er vi jo alle sammen løg, der har lag på lag, ikke? Og man bliver, der bliver flere og flere facetter, jo ældre du bliver. Mm. Det er der ikke tvivl om, men Saras historie handler om at starte fra et nulpunkt. Altså starter om, at den handler om at være et sted, hvor man har to veje. Man kan gå til grunde, eller man kan vælge at forsøge at overleve. Og hun gør det sidste. Men jeg tænker også, at der er et liv efter de 40, også professionelt. Ja, og efter de 50. Og forhåbentlig også efter de 60. Jeg kommer også til at tænke, at din hovedperson jo også, det er også en slags måske moderne Nora, der går ud, og så sparker hun ellers til den. Ja, nu er du meget højstemt. Men altså, sådan har jeg ikke tænkt, da jeg har skrevet historien. Men hun er der en kvinde, som bryder ud af den form for isolation, hun har befundet sig i mange år. Det er der ingen tvivl om. I det der, hvor hun kommer fra, der har hun været i høj grad repræsentativ og har hjulpet sin mand. Og har ikke været klar over, at der var andre muligheder i hendes liv. Så hun alle springer ud på et eller andet tidspunkt i den her film. Eller kommer i hvert fald videre med deres eget liv. Og det har været mit hensigt, ikke? Altså måske en lidt plader humanistisk tankegang, men den har du altså rimelig godt med. Men på et tidspunkt, så når man jo sådan den store et eller andet sted finale, da hun pludselig står med sin mand igen hjemme. Hvorfor vælger hun at tage tilbage her til Valby? Fordi hun siger selv, at der er sket for meget. Tak for i aften. Hun er blevet klogere, hun har fået sine ben, altså hun har fundet sit fodfæste, hun har fundet det sted, hvor hun hører til. Og det viser sig at være lykkevej, eller derfra skal hendes verden udgå fra dag af. Ikke fordi, at hun
specielt ikke hører til i Klampenborg eller i Hellerup eller i det overklassemiljø, hvor hun kommer fra. Men fordi, som vi talte om før, at hun er først trådt i karakter i det sted her, hvor hun udfordrer sig, og hvor hun altså lige fra at kunne skifte en sikring til at tage imod en middagsinvitation fra en i øvrigt væsentlig yngre mand end hun selv. Altså, det her, det sker, ikke? Mm. Og det er... Hun kan ikke gå tilbage. Du er vel også på mange måder en optimistisk mand, fordi det lykkes jo ret godt det hele til sidst. Ja, det gør det jo. Og så kan det godt være, at de ryger hovedet af hinanden i morgen og kommer op og skændes, som vi har skældt og alt muligt. Det optager mig ikke så meget, men i min lille historie, der lå det som en præmis fra starten, at den her skal ende godt, og mine karakterer skal blive lidt klogere på sig selv først og fremmest, ikke? Men også på hinanden. Det var det ønske, jeg havde. Ikke? Sådan en rolle som den her, det er jo ikke sådan en, man forventer nødvendigvis kommer dumpen. Der er ikke mange af dem. Nej, det var da, altså, det passede mig svært godt, fordi jeg var i forvejen optaget af de tanker på andre ledere. De tanker om, som havde med mig selv at gøre, hvor forunderligt det er, at livet faktisk kan synes at blive rigere og rigere, jo ældre du bliver. Og det er jo selvfølgelig ikke nødvendigvis sådan, det er jo også heldig skæbne, at man ikke udsættes for sådan store tab og sorger, som kan ødelægge dit liv. Men at du får lov stille og roligt at få det til at fylde noget mere. Det bliver rigere og rigere. Og på den måde var Sara en gave, fordi det var for mig en bekræftelse af, at jeg var ikke alene om at opleve, at sådan er det. Mm. Du har jo en lang og flot samling roller fra tidligere film, det man kalder biroller. Nu har du jo så den store afgørende hovedrolle i Lykkevej. Er der nogen forskel på at spille en birollefigur og en hovedrollefigur? Altså umiddelbart vil jeg sige nej. Jeg har ikke oplevet nogen forskel. Jeg har heller ikke oplevet, at det var et å, der blev lagt på mine skuldre. For i arbejdet i en film er jo sådan fra sekund til sekund, man siger, man skal ligesom forløse de enkelte opgaver, de enkelte scener. Og hvis det er en birolle, jamen kravet til sandhed og troværdighed er nøjagtigt det samme som i en hovedrolle. Selvfølgelig er der nogle, skal du bevare et større overblik og disponere, og arbejdsmæssigt fylder det mere. Men jeg har egentlig ikke spekuleret på det før nu, hvor det pludselig går op for mig, at der er fokus på. Og det virker lidt overvældende, at der er så mange mennesker, der netop spørger mig, er det ikke utroligt at få sin første hovedrolle og så være blevet så gammel som dig? Det må da være fantastisk. Og det er det også. Men jeg har ikke spekuleret på det før nu, hvor filmen skal præsenteres. Arbejdet er jo var sidste sommer. Ikke? Ligger der ikke en slags anerkendelse i at få en hovedrolle? Jo, det jo da. Og det er vel en god følelse? Ja. Jeg håber ikke, at jeg lyder som om, at jeg er utaknemmelig, eller, for det er jeg ikke. Nej, det er en fantastisk følelse. Men glæden lå i processen. At den er der stadig, men glæden er i processen, og det har det altid for mig været. Jeg ved ikke, om det er i det at eksponere på den måde, at der tilfredsstiller mig. Det tror jeg egentlig ikke rigtig har nogensinde været det, der tiltalte mig mest i mit fag, men arbejdet og få lov at have en opgave, som tager dig så meget, som det var at arbejde i denne her på Lykkevej sidste sommer. Det er en gave. Det er sådan det ultimative, du kan som skuespiller, synes jeg. Så jeg er meget taknemmelig. Hvorfor valgte du Birthe Neumann? Ja, det gjorde jeg, fordi at da jeg havde besluttet, at min hovedperson skulle være ældre, lidt ældre, have lidt mere erfaring. Da jeg tog den beslutning, der lå det lige for, at det skulle være Birthe. Birthe har jeg arbejdet med tidligere på noget satire, vi for mange år siden lavede for TV2. Og så har jeg arbejdet en lille smule med hende i Ride, som jeg lavede sammen med Trier. Eller hvor jeg hjalp Trier. Og hendes store menneskelige styrke og hendes komiske talent kender vi jo alle sammen fra alle de biroller, hun har lavet gennem tiden.
Men det var helt oplagt for mig at skrive rollen til hende. Havde du hende i tankerne, da du skrev? Ja, da jeg først havde besluttet, at hun skulle have den alder, som hun har, så tænkte jeg udelukkende på Birte, og hun var den, jeg ringede først til og fik overbevist hende om, at der lå en god rolle og ventede på hende her. Og jeg er glad for, hun sagde ja. Hvad er det for en styrke, hun har som skuespiller? Det er livsvilje. Jeg skal nok lade være fred over. Hun er til stede i sin karakter. Hun eksponerer. Og det har ikke noget at gøre med, at man ser godt ud eller mindre godt ud. Det er noget med at man kommer ud af lærredet. Og så har Birte som skuespiller en utrolig mængde bud på sin karakter. Hun vil hele tiden prøve noget nyt. Og der skal man som instruktør glæde sig over det. Man skal også holde lidt igen. Og jeg kom til at sige til hende en dag, kan jeg få lidt mindre Birte Neumann? Og det var jo dybt uforskammet af mig at sige det, ikke? Men jeg tror godt, Birte ved, hvad jeg mener, ikke? Fordi det er fordi, hun har et så kæmpe repertoire, ikke? Og som hun øser af enormt generøst, ikke? Og når man skal forme en karakter, så, og der skal være noget til en hel film, ikke? Så skal man aflevere det i historien i passende mængder på de rigtige tidspunkter. Så derfor er det jo en leg med skuespillere. Det er det med alle skuespillere, ikke? Men at forme, og lytte, og lytte, og lytte, og lytte. Men det var simpelthen så lystfuldt at lave den her film sammen med de her skuespillere, også sammen med mit hold. Og på den her dejlige plads. Og vejret var godt og sådan noget, ikke? Så det var en god oplevelse. Ja. Du har været med i de her mange film, og vi er nu nået til forløbet et slags højdepunkt. Kan du mærke, at du bliver bedre og bedre til at lave film? Ja. Jeg ved ikke, om jeg bliver bedre og bedre. Altså, om det resultatet bliver bedre og bedre. Men jeg kan mærke, at jeg har lettere tilgang. At det betyder ufattelig meget at få lov at afprøve tingene og have fået erfaring med det. Ja, det kan jeg godt mærke. Og jeg synes, det bliver sjovere og sjovere. Det er måske også det. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Jeg ikke sådan synes, det er særlig sjovt at møde op i store råber og have blitzlys omkring mig. Så det har aldrig rigtig været der, jeg trivedes mest. Men i arbejdet, ja. Der kan opgaverne sådan set ikke blive for store. Den anden vej, hvor det er mig privat, hvor det pludselig er Birte, der kan de sådan set godt blive det. Altså nu er der jo fokus på, at Birte spiller en hovedrolle i en film. Og det er jo dejligt. Men et eller andet sted synes jeg altid, at Birtes fremtoning i de forskellige biroller, hun har haft, har stået enormt stærkt. Så det er helt naturligt, at hun nu får en filmrolle, hvor hun kan få lov at yde endnu mere af alt det, hun kan. Tænk, hvis det havde været Vandløse. Altså, hvor jeg selv er født. Jeg er født i en garageejendom. Jeg boede i en toværelses lejlighed hele min barndom. Okay. Jeg er faktisk født her i Valby. Er det det? Ja, jeg boede så her. Det er ikke tilfældigt? Jo, det er det nok alligevel lidt, ikke? Men jeg husker stadigvæk, at jeg sådan gik fra... Du er fra en helt anden social... Ja. Nej, slet ikke. Egentlig ikke, vel? Fordi jeg er født nede på Magnolievej, hvor mine forældre... Ja, Magnolievej. Ja, jeg ved godt, hvem... Det er på Frederiksberg. Nej. Jeg gik fra Valby station ned til Magnolievej for at besøge mine bedsteforældre. Gik forbi Nordisk Film, ja. Og de røde lamper blinkede, og jeg gik med og lod hænderne glide hen over det røde plankeværk. Er det rigtigt? Du vidste, det var... Jeg vidste ikke skidt. Jeg vidste bare, at derinde, der fabrikerede de drømme. Det er inde bag plankeværket. Ja. Så... Det har ikke været stort nok til mig. Det har det ikke. Der har jeg... det er faktisk ikke løgn, så sådan var det jo. Altså, de drømme... Så nu går fotografen den vej rundt. Ja, nu kan du se, når vi dukker frem her. Nej. Jeg ville gerne gå til ridning, fordi jeg skulle ud og ride på de der store stepper, ikke? Nå ja. I sådan nogle westerns, som... Ja. der var store udfordringer, der lå foran mig dengang. Det var jo en rigtig flot vejfest. Ja. Det var koldt, kan du huske det? Ja, det kan jeg. Det var faktisk lige så koldt, som det er nu.
Det skulle bare forestille at være en rigtig hyggelig sommer. Ja, men det var okay, det var lidt koldt, ikke? Fordi sådan nogle vejfester, de er ja, de er lidt på, og de, er, ja, de skal være sådan lidt på trods, ikke? Jo, fordi det er jo den ene gang om året, hvor ja. Vi skal mødes og ligesom ja. Bekræfte, at vi har et fællesskab. Ja. Og det synes jeg er smukt. Ja. Og flot. Det fremgår også af det, du har lavet. Ja. Fordi, altså det synes jeg, nu går ud fra, det vi siger, det går i, det kører, der kører noget tekst ind over, men det synes jeg er det rørende lidt. Ja, ja. At det virkelig bliver sådan noget, det bliver attraktivt, Valby, og det her sted bliver attraktivt. Ja, det her er fedt sted. Jeg vil da gerne bo her. Jamen altså, jeg synes jo, at der var sådan en nedtur i at flytte fra Klampenborg til, den var ligesom ret åbenlys, ikke? Jo. At det var en nedtur, ja, men altså. Ja, ja. Det var, det var jo også et skød hus, du rykkede ind i. Det var det altså. Ja, det var, og jeg kom jo fra noget, der var ganske net. Det må man sige. Det må man sige, altså. Men altså, et eller andet sted, så, ja. Da jeg så filmen, så tænkte jeg, nej, det handler det jo i hvert fald ikke om. Nedtur. Nej. Nej. Lidt, men der skal være lidt nedtur, det er der. Inden vi kan få optur, ikke? Sådan jo, er det jo, ikke? Jo. Sådan er det, når man fortæller gode historier. Ja. Nå, skal vi ikke stoppe det her nu? Jo. Nu fryser jeg.